Kunne du også godt tænke dig at få en familiehund, en rolig familiehund, med struktur på, hvor du har sat struktur ind i hunden? Fordi det kræver jo, hvis du gerne vil have det. Så skal du gøre noget. Vi laver en rolig familiehund her. Der har vi Lulu. Hun skal ud og gå en tur sammen med mig. Hun er 14 uger gammel, og vi har jo selvfølgelig trænet hende, for hun var 8. Og det kan du også gøre. Du kan følge hende her i vores online hundetræning. Og det her, det er jo noget, hun gør helt af sig selv, fordi at det har vi gjort, siden hun var 8 uger gammel. Nu åbner jeg lige døren, og sjovt nok, så springer hun ikke ud af den måde. Fordi det har vi jo også trænet, at en åben dør er altså ikke noget, man bare skal springe ud af. Nu lukker den lidt selv, fordi der er blæst på, så jeg prøver lige at skubbe den op igen. Så vil du også gerne have en rolig hund, hvor der er struktur på, kan sætte snor på og alle de her ting, uden at din hund hopper, danser og springer, så gå ind i vores online hundetræning. God træning. Godt skat.